Ja. Hvor er det, vi skal hen? Vi skal ud til firmaet, der hedder Rito. Der skal vi have en port til at køre, som der er nogle tømmer, der ikke kan få det virke. Mens de er i gang med at renovere lokalerne derude. Det skal vi nok få det virke. Nå, er det her? Hvad sker? Jeg er der. Jeg kører med at knappe nogle af os, selvom det er for nemt. Nej, det er næsten det samme. Jamen, så er vi færdig ind på Rito. Så fik vi jo en port til at køre derinde. Så er vi på vej ud til Bjarke, som er i gang med at renovere en ovn. Og så må vi se, hvordan det går derude. Vi har programmeret en frekvensomformer. Ja. En hastighedsstyring til motoren. Og fungerer det? Det vil vise sig lige om et øjeblik. Okay. Det kører. Så vil vi besøge Bjark, og det lykkes vældig godt. Så nu kan den maskine køre lidt igen. Så er vi på vej til Hem, hvor Allan han er i gang med at lave installation i et nyt hus. Derude der går han sammen med vores lærling William. Så er det spændende at se, hvordan det går ud ved dem. Det ser ud til, at de har fuld styr på det. Så er tiden inden til at lige køre ned til købmanden og hente nogle rundstykker, og så vil vi hjem og lige og diskutere, hvad der skal ske resten af dagen. Og så voldsomt her derovre. Vi ses. Det er jo god med morgenmad. Lige nu der er vi på vej ud til en kunde, der ligger i Odense, når det hedder Skive Offset. Vi skal have skiftet sådan et par flow sensorer her. Det var det for i dag. Så er vi kørende igen på Skive Offset. Og tak fordi I så med.